88% af danskerne mener, at Børsen er Danmarks førende erhvervsavis. Jeg er enig, men den er mere end det. Børsen udkommer hele tiden. På en måde, når du er hjemme, og på en anden, når du er ude. På vej, mens du arbejder, eller lad være. Prøv vores nye app til tablet, avisen og alt det andet, Børsens kunder får gratis i 14 dage. Bare ring 70 270 275. Så bliver klokken 22.30. Der kan du læse morgendagens Børsen, uanset hvor du er.